Vi skal på bukkejagt i jagtforeningen Borwatz, som ligger 100 km øst for Stettin. Det er midt i juni måned, nok den sværeste tid at jagte bukke, hvor græsset er højt, og hvor dyrene ikke bevæger sig særlig meget. Det er Globus Jagtrejser, der har sendt 4 jæger ned, som har fået en Afrika-tur aflyst på grund af coronapandemien. Og den 15. juni åbnede Polens grænser efter pandemien, og så er det bare med at komme afsted og få en på opleveren. Her kommer vi så til jagtforeningen Borwatz Jagthotel, Koliba, hvor jægerne bliver indlogeret. Jagtforeningen råder over omkring 16.000 hektar og er tilstødende til naturpark, hvor der ikke bliver drevet jagt. Samt Polygon, Europas største militærområde. Vi kan her se, hvor jagtforeningen Glowats revir ligger placeret, samt et kort over reviret, og hvor hotellet Koliba er indtegnet. Samt hvor jeg, Søren, har min ejendom. Og Søren Hansens kampvogn er klar til aktion. Og er man en fattig røv, ja, så må man jo selv male nogle reklamer på bilen. Og vi tager direkte på jagt, og jeg har valgt et område tæt op ad en jernbane. Så det bliver en blanding af fuglesang og jernhjul på stålskinner. Og der går ikke lang tid, inden vi får et par råger frem. Og vi, det er mig og Bjarne fra Odense. Og Bjarne, ja, han har været så heldig at trække mig som jagtguide. Men pudsigt nok, noget har vi dog til fælles. Vi elsker at gå på jagt, begge to. Hvad så? Tror du virkelig på, at der kommer noget her i dag? Der kommer helt sikkert en fin bog til os lidt senere. Og der går der heller ikke længe, før der kommer en fin sekser frem. Men den kommer hurtigt ned ad en bakke, så vi må væbne os med tålmodighed. Og bedst som det, så kommer der en buk frem mere. Også en flot seksænder.
Og der går ikke mere end et par minutter, så kommer en tredje buk frem. Og så en flot seksen. Og hvad gør vi så? Ja, så må man vel bare begynde fra en ende af. Ja, Bjarne, han er ligesom Lucky Luke, hurtigere end sin egen skygge. Han er færdig. Jeg nåede ikke at få kameraet frem, så var bukken forendt i et perfekt skud. Men vi holder øje med den første buk, som ser ud til at være god. Bukken har sat sig, og vi kan kun se ører opsat. Den helt uanfægtet er Bjarnes første skud, men pludselig er den nok. Tillykke en gang til. Tak. Det var sgu godt gået på den afstand der. Det var en flot pyrs. Ja. Det er godt, vi har så meget tålmodighed. Ja, for helvede. Ja, selv efter to skud, så går vores malrå der stadig. Den må være vant til larmen fra alle togene, der kører forbi. Nå ja, et lille bjef kom der dog. To fantastiske skud af Bjarne på 220 og 240 meter. Men vi har jo en buk, endnu ude på 300 meter. Og vi må lige zoome ind og kigge, om han er værd at tage med hjem. Og kameraet er bedre end en kikkert. Både til at studere dyret og til at se efter skudtegn. Der var ikke så meget at diskutere der. Nej. Så var hat-tricket i hus. Tillykke med det. Mange tak. Det er kraft, der var godt gået, du. Nu holder vi fandme fyr aften, du. Ja, vi har. Ja. Husk, så var han der. Hold kæft, det var fedt, mand. Og kraft, det var godt sku. Hvem fanden var det, der kom frem der? Ja, det er som bare vores malrå, der bliver mere og mere nysgerrig efter, hvad det er, der foregår. Tre skud og tre bukke. Alle parkeret på stedet. Og den sidste på rundt 300 meter. Så godt gået, Bjarne. Og smukkere kan det vel næsten ikke blive. Med sådan en solnedgang, og så den dejlige klang fra togskinnerne. Ja, så var der lige hat-trick. Ja. Det var på en rigtig god aften. Ja, lige måde. Det var sgu godt gået.
tre flotte seks hænder. Det må vi sige. Der blev parkeret på stedet. Og så skal vi lige have brækket bukken i en fart, inden man bliver et af alle myggene. Det er desværre en sløv kniv, jeg har fået det her. Ja, men du har ikke regnet med, at du skulle bruge den i dag, så. Det havde jeg sgu ikke. Ja, det går at nå mere snilt, når jeg gør det. Det kan jeg godt se. Jeg skal lyse rødt, hvis du filmer det. Ja, det gør den. I laver lidt større udgangshul. 30.06'erne er det, men de er sgu gode at sky med. De... Ja, men vi skal ikke løbe lidt efter det heller. Nej, det er det. Den er pæstrang, den her. Ja. Sådan. Så tillykke til Bjarne med tre flotte sekshænder og tre perfekte skud. Og så har man vel lov til at sige, yes, sådan. Næste morgen, så dummer jeg mig. Jeg har valgt det ellers perfekte sted. Men når man kun kan se ryggen af kronvildtet, så skal man nok ikke forvente at se mange bukke. Så vi nyder den smukke morgen lidt. Det skal man jo også tænke på, at jagt, det er jo ikke kun at skyde, det er også at nyde naturen. Og så må vi finde os et andet sted. Vi finder en buk i det høje græs, men er enige om begge to, at den nok skal have et par år endnu, inden at vi vil kigge nærmere på den. Vi får så øje på noget, der ligner en rigtig gammel buk, tyk hals og hvid i hovedet, og kun én stang. Den vil vi gerne have, men den er hurtigere end hvad vi er. Vi flytter sted, og her får vi øje på en høj, stærk buk, som også hurtigt forsvinder i den høje vegetation. Men vi er enige om, at den skal vi prøve igen om aftenen. Om aftenen satte vi os til rette under nogle birketræer
i håbet om, at den store buk skal komme frem. Ja, så ser du noget. Og glem ikke at nyde den smukke natur. Så har du altid noget med dig hjem. Og her har vi så en rørhøjhan, der er ude på rov, for at se, om den kan få noget med hjem til konen og ungerne. En skovskade, og så den smukke grønspætte, som er ude og lede efter myrelarver. Vi ser nogle røde glimt i græsset iblandt, men desværre ikke den store buk, vi havde håbet på. Ja, er det ikke kære? Og landbruget vil gerne af med dem alle sammen. Men en ting kan jeg love jer. De har det bedre og er mere sunde og raske end landmandens grise.
Ja, vi havde ellers holdt fyraften, men på turen hjem ser vi en buk med kun én stang, og den syntes vi begge to kunne være sjov at kigge nærmere på. Igen et perfekt skud, og det viser sig at være en buk, som nok er blevet skadet på den ene stang under opvæksten. På turen ud om morgenen ser vi nogle søer og smågrise. Men så får vi øje på en god buk i noget højt græs, og Bjarne gør sig klar. Her kan jeg så sige, at kun ved at Bjarne han skyder med en fornuftig kaliber, en 30.06 med en 180 grain, en 12 grams kugle, får han lov til at skyde bukken i det høje græs. Havde det været en lille kaliber, 243 eller 223, havde jeg aldrig tilladt det. Færdig. Og igen ser vi effekten af en god tung kugle. Det er jo ikke tyrefægtning, så dyret skal gerne ligge der i knaldet. Og her har Bjarne fået sig et godt trofæ. En buk, der er 8 år gammel. Der går rosenkranse på, hva'? Vi har skiftet område, og pludselig står den gamle buk der fra dagen før med det hvide hoved og den ene stang. Og det er jo næsten ikke til at stå for. Jamen, Bjarne han parkerer den bare. Yes, den er god nok. Ja, man kan blive glædeligt overrasket, men man kan også blive det modsatte. Sikke en gang lort. Godt nok er bukken 5 år, men sikke et skrævel. Men vi må bare trøste os med, at det var godt, at den kom væk. Og her en dejlig stor andefamilie. Tydeligt at se, at der ikke er nogen mink i området.
Her kan vi så ikke finde ud af, om det er en sov eller en vildorne, vi har frem. Og så er det jo godt, at vi har kameraet med og kan zoome ind og studere den nærmere. Så fandme er det en sov. Jeg kan se græsset bevæge sig. Men vi finder aldrig nogen bestemmelse. Græsset er for højt til at se, hvad det er. Og vi løber ingen risiko, så den får lov at gå. Ingen skal få mig til at skyde solen væk fra smågrisene, så længe der ikke er konstateret sygdom i området. Og dårligt nok er grisen væk, før der kommer en fin buk på scenen. Og så er VVS'eren klar, da I røret. Skide godt, mand. Sådan. Tillykke med den. Et perfekt skud i lungerne, som måske ser lidt voldsomt ud, men bukken forener inden for få sekunder. Færdig. Der ligger den. Sådan, se. Den er fandme flot. Tillykke med den. Tak skal du have. En rigtig fin buk. Og du har brækket den for mig med det samme, kan jeg se. Jeg har gjort klar til dig. Ja, men det, sådan skal det være jo. Altså, der skal sgu tænkes på det hele. Kan du se, det er en rigtig fin en. Ja, det er en flot, kraftig buk. Det må vi sige. Og blod i næsen. Et godt tegn, der viser, at det er et lungeskud. Jamen, det er jo fint jo. Ja. Så er der her træk igen jo. Vi kan lige se, hvor vi skød op fra det. Ja, husk at få det hele med, når du er ude i natur. Som her, en vild iris. Ja, det ser måske ud af meget, men vi har en plan, der skal afvikles, som vi er blevet tilskrevet af Statsskovvæsenet. Og hvis den ikke bliver afviklet, skal vi betale bod. Så her er ikke tale om rovdrift, men om en fornuftig regulering. Men jeg tænkte på, Søren, i morgen, ja. Der vil vi jo gerne have lavet protokoller lige så snart, at Poul er her, hvis vi kan begynde med det allerede, inden Poul kommer hjem. Ja, men det gør det også. Fordi at vi skal nå en færge jo. Ja. Skal bestille en færge. Og så kigger vi lige ud til kogekonen. Hende synes jeg skulle jeg have set før. Men jeg kan ikke lige komme på, hvor det er, jeg har hende henne. Ja.
Nu spiser vi det hele dag, så jeg har ikke kommet og... Ja, han skal sætte mig ikke hen, det skal han fandme ikke. Velbekomme. Tak. Spiser I mange på en fredag i Polen? Det ved jeg sgu ikke. Og så får jeg. Og da der ikke er interesse for pelsværk længere, er der fri afskydning af ræv. En god afskydning er med til at styrke råvildbestanden, da vi også har ulve i området. Og her har vi en buk, vi lader lov at gå et par år endnu. Hvad i helvede? Ja, den får sgu ikke for lidt her med termoid-expressen her. Og igen en buk, der skal have et par år endnu. Sidste aften har vi valgt et tårn med en god udsigt, hvor vi kan sidde og nyde den smukke natur. Og der er nok at se på. Vi får spottet en god høj buk i det høje græs ude på 200 meter. Det var kun græs, tror jeg. Ja? Hvor står det her? Hvor op på bakken? Vi må tage chancen i en fart. Tillykke. Tak. Det var et langt skud, det der, hva'? Jeg tror, jeg fik det. Det var nok en fin afslutning, det der. Det synes jeg. Jeg vil lige se. Der er en fin himmel inde i bag der. Ja. Det er kun om ud. Ja, det blev en mexicansk bladkugle. Men det var helt perfekt reageret af Bjarne, repetere og skyde igen hurtigst muligt. Og bukken forender
i knald. Ja, mor, vent på mig. Endnu et par fine bukke viser sig, men vi har valgt roen og naturen den sidste time. Her har vi så en tårnskade, og så kommer sensationen, en pirol, og på denne tid af året må den have rede i nærheden. Det er hannen, vi her kan se, og det er kun anden gang, at jeg ser den i vores område. Stort tillykke til Bjarne. Det blev til 8 bukke og en ræv. Og tak for den fine skydning. Han knipper kræfter med den anden i røven, det svin. Puh, hvad laver I, mand? Ja, jeg kan se haren også, han sidder også ud og snakker om. Kan du se det? Ja, to harer, så. Det er godt nok på kødet, det der. Jeg kan se, det er langt væk her på skærmen, så. Uik. Sidste morgen har jeg fået Poul med mig. De andre har valgt at sove længe, for der venter dem en lang køretur hjem. Mm.
Sådan, et hurtigt skud af Paul, og tillykke med den. Det skulle vise sig at være en 5 år gammel returbog. Ja, det er ikke lige det, man ønsker sig allermest på jagten. En ballademager, der advarer alle de andre bukke. Og til alle dem, der skal ned og besøge os til september måned i hjortejagten, kan jeg sige, at I har noget at glæde jer til. Vi har set rigtig mange gode hjorte inde på reviret, så det tegner godt. Til sidst vil jeg sige tak til Paul, Krabbe, Bjarne og Jesper. 31 bukke og en ræv, det var godt gået. Så jeg håber, I har nydt jagten og den smukke natur, vi har hernede. Og knæk og bræk! W ten sposób, więc ja chciałem dzisiaj docenić ich kunszt myśliwski, ich klasę w polowaniu. Usually the hunters, like you know, from abroad, are saying to us, okay, goodbye. But this time he said, okay, no, this, you are the very good shooters, so I will do it first. Będę zastanawiał, jak to się stało, że 30 kurwa rogaczy ześ.